vores rigtige nogen. Ja, der er fejl i godt. Ja, helt skønt billeder. Helene, en af vores kirketjener. Ja, ja. Og vi er jo gift i lørdags. Ja, ja, ja. Kirke, ikke? Men den kunne ikke blive længere, end den blev, fordi der skulle have plads til benzintanken. Så til gengæld så finder han på en snedig ting, at hvis man nu lader gulvet hælde en lille smule, som i en biograf, så kan man lave det, han kalder en optisk effekt. Det er Thank you.
på søndag morgen, da lyset står ind her. Det er gået rundt og sendt de her oppe. De får også de røde farver, varme farver med. Og hvis I kan se, hvor de er derovre, hvis I lige kan blot i her, der bliver lyset ud af 90 grader og sendt op. Men her får det hele farvespektret med, altså også en regnbuesfarve kommer med ind og blander sig her på Kåreby søndag morgen. Det kan godt være et problem, vi kan se helt deroppe, der er faktisk nogle projekter, så vi kan se et andre billede på ham. Og det kan knibe nogle gange i solen. I St. Paul's Cathedral, eller i den lomme, den store, med kun med deres lidt whispering tower, også? Altså op til toppen af den, der kan man høre, det kan man måske ikke. Så hvis de sidder og siger noget grimt på præsten dernede, så kan han faktisk høre det her. Nå, ja, det er ikke så dumt. Det er ikke dumt. Så pas bare på. Ja. Og så kan I se de der, det er så det, man kalder en lys tårne, ikke sandt? Når skyene bevæger sig hen over bordet. Ja. Men I kan også godt se, at gulvet falder. I kan også godt se, at det er godt, ikke? Det falder faktisk før, synes jeg. Og trækker ind op foroven også, helt op over bordet. Så det er jo faktisk hele bevægelsen, altså lysets gule bevægelse, når vi står op i øst, i øst, stiger solen op. Og så ind til den går ned her, og i hvert fald den der dag. Ja. Men det nye byggeri, ja. Har det ændret noget på lyset? Eller det er det? Det er jo til det om nogle år. Vi er i gang med at søge nogle midler og snakke med en god arkitekt om, så det falder ind i kirken. Så det bliver pænt, så vi får nogle flere områder, hvor vi kan være på, og måske et sovelokale mere, vi tit mangler, når vi har mange arrangementer i kirken om formiddagen og eftermiddagen. Det er simpelthen vokset fra os, det hele, kan vi sige. Det er jo godt, at det bliver brugt.